Velkommen til. I den her video vil jeg bevise ligningen fra topunktsformlen for den rette linje. Til at starte med, så tegner vi lige et koordinatsystem med 2 punkter og en ret linje. Vi skal have en x-akse og en y-akse. Så skal vi have 2 punkter. Punkt nummer 1. Punkt nummer 2. Det vi så skal vise, det er, at hvis vi har en ret linje, y lige med ax plus b, som går igennem de 2 punkter, men så kan jeg bestemme a med ligningen y2 minus y1 divideret med x2 minus x1, og b-værdien, altså den der, som y1 minus a gange x1. Til at starte med, så vil jeg lige tegne ind, hvor er det, jeg finder de her x1, y1, x2, y2. Hvis jeg tager mit første punkt her og går lodret ned til x-aksen, så finder jeg x1, og det samme herover, så finder jeg x2. Så går jeg fra punktet og ud til y-aksen, y1, og fra punktet herop ud til y-aksen, y2. Så hvert punkt er selvfølgelig et koordinatsæt med x1, y1, x2, y2. Vi vil starte med at bevise den her, og for at gøre det, så skal jeg bruge en hjælpesætning. Lige om lidt så vil jeg tegne 2 trekanter her, som er ensvinklede. Ensvinklede trekanter. Og for ensvinklede trekanter, så gælder der, at der findes en skalafaktor, som er forholdet imellem siderne i de 2 trekanter. Altså, jeg kan lige tegne dem her, hvis jeg har en trekant A, B, C, og en større trekant, og de har samme vinkler. A1, B1, C1, men så er forholdet imellem siderne ens. Det skal jeg bruge her, for jeg tegner en trekant, som går med en katete hen der, og en katete ned her, og så hypotenusen heroppe. Så tegner jeg en trekant mere. Den gør vi lige i en anden farve. Den kan vi fint gøre sort, som ligger her. Og for den trekant, så bestemmer jeg, at den vandrette katete her, den skal være 1 lang. For så bliver den her katete jo a lang. For i den rette linje, så gælder det, hvis jeg går 1 ud af x-aksen, så går jeg a op af y-aksen. Så når jeg går 1 ud her, så går jeg a op, og dermed så bliver den her lille trekant en ret kendt trekant for os. De her 2 trekanter, den orange og den sorte herinde, de må være ensvinklede, fordi for det første så er de den der vinkel til fælles. De har begge to en vandret katete, som møder vores rette linje. Og for det andet, så har de vinklen her til fælles, fordi de er begge to 90 grader. Og så må den sidste vinkel også være den samme. Den der og den der. Godt. Nu vil jeg så skrive den her forholdsregel op for de her 2 trekanter. For det første, så skal jeg lige se, hvor lang er den katete der. Men den katete, det må være forskellen imellem de her 2 x-værdier. Så hvis jeg tager den her afstand og trækker den der afstand fra, så får jeg længden på den katete. På samme måde heroppe, så må den katete der være forskellen imellem y-værdierne. Så jeg tager den afstand der og trækker den afstand derfra, så får jeg afstanden imellem dem. Okay, så hvis jeg tager y2 minus y1 og dividerer med a, så må det være det samme som at tage x2 minus x1 og dividere med 1. For det er det, der står herovre, ikke? Den store trekant divideret med den lille trekant, er lige med den store trekant divideret med den lille trekant. Sådan der. Når jeg dividerer med 1, så er det jo sådan set fuldstændig ligegyldigt, så den forsvinder. Nu vil jeg gerne have isoleret a, for jeg vil gerne finde den der. Så jeg starter med at sætte en hjælpeparentes der og der, og så ganger jeg med a på begge sider. Og så tager vi en ny linje. Heroppe skal vi se, at det der a går ud med det der a. Så
den der tager den der. Og det vil sige, at på venstre side, der har jeg kun y2 minus y1 tilbage. På højre side, jamen så har jeg mit a stadig. Den der, den betød ingenting. Dividerer med 1, det betyder ikke noget. Så jeg gør sådan her, gange a. Og så dividerer jeg med den der på begge sider. x2 minus x1. x2 minus x1. Så går den ud der. Rit går ud på den der. Og så tillader jeg mig lige at flytte det der af over på den anden side, så det kommer til at se lidt pænere ud. Det er fuldstændig ligegyldigt, hvordan vi vender lighedstegnet, der står det samme på begge sider. Så det vil sige, at A'et det ryger herover. Og herover der står der y2 minus y1. Divideret med, og parentesen hernede, den er også ligegyldig, så den kan vi også bare hæve. Sådan der. Og det var jo præcis det, vi skulle bevise her. Så det slår vi lige en grøn ring omkring. Så er den første bevist. Den næste, jeg skal bevise, det er den her. Og når jeg skal bevise den, så bruger jeg den rette linje. Den går jo igennem et punkt. Og så indsætter jeg bare punktet i den rette linje. Så y-koordinatet, det er y1. A-værdien, jamen den kender jeg hernede fra. Jeg indsætter ikke det hele, jeg siger bare, at jeg starter med at beregne A, så kender jeg godt den værdi. Så nu skriver jeg A, det er så den, jeg har beregnet hernede, ganget med x1. Jeg skal indsætte en x-værdi, jeg indsætter x1 plus b. Så skal jeg have isoleret b, det gør jeg ved at trække den derfra på begge sider. A gange x1, og herover minus a gange x1, og så skal de have et plus, fordi den der er positiv. Så bytter jeg lige om på de her to, så jeg skriver y1 forrest, og så skriver jeg minus a gange x1 bagefter. Herover, den der går ud med den der, og så har jeg kun b tilbage. Det der er jo præcis det, der står her. Så den slår jeg lige en grøn firkant omkring. Og dermed er linjens topunktsformel bevist. Tak for nu.